Jeg kan så. Der. Der. Det er godt. Kan så. Ja, det er godt. Har dem begge så. Det er godt, Sas. Det er godt, Bøje. Har du fået hende med? Får vi her. Det er godt. Ja, kom så med dem. Det var godt, kom så. Kom, Sas. Og Bøje er klar. Han kommer med den. Ja, du er dygtig. Bare kom du med den. Tak. Tak. Sas, kom herop. Sas.